Vi kan mærke vores følelser i mange forskellige grader. Det er vi nogle gange ikke klar over. Nogle gange bliver vi først klar over vores glæde, når den bobler i maven. Men glæde kan også bare være en lille bitte stigning i humøret. Måske lidt energi. Glæde og energi er nogle gange det samme. Jeg tager lige en anden graf her, der kan man se. Det første vi mærker er måske en let fornemmelse af, at der er noget, der er rart. Det kan vokse og blive til en boble i maven. Man begynder at mærke energi, føler sig let, bliver varm og får lyst til at danse eller omfavne eller kysse. Så glæden kan man have i mange grader. Og for alle følelserne gælder det, at det er rigtig godt at øve sig i at registrere sin følelse allerede, når den er på et tidligt niveau. Måske opdagede jeg ikke, at min glæde steg, da solen strejfede min kind. Hvis jeg opdager det, så kan jeg navigere efter det. Jeg skulle måske ligefrem sætte mig lidt i den solstribe. Glæde er rigtig vigtig, fordi glæde åbner. Man kan sige, hvor vrede og angst let kan få os til at lukke os i, så får glæde os til at blive varme og åbne. Så glæde er rigtig godt. Så hvis man kan registrere sin glæde allerede, når den er i et meget tidligt stadie, så kan man måske finde ud af at gå noget mere i den retning. Det kan være, at ekspedienten smiler til mig i supermarkedet, og min glæde stiger lidt. Hvis jeg går bevidstløst forbi, får jeg ikke samme glæde af det, som hvis jeg bemærker det og smiler igen, og så smiler hun måske lidt mere, og min glæde vokser endnu mere. Nogle gange, når der er problemer i parforhold, som jeg nogle gange oplever i min praksis, så kan parret være meget optaget af at få talt ud om problemet. Og det at få talt ud om problemet, det betyder meget ofte at få sagt det, hvad det er, man er vred over. Problemet er, at vrede lukker og gør os bange og får os til at passe rigtig godt på os selv. Så hvis man kan gøre noget, der vækker glæden, så vil det hele blive noget nemmere. Jeg tænker, der er altid 2 veje, man kan gå til en konflikt på. Man kan forsøge at få talt ud om det og fortalt om det, der er svært. Man kan også forsøge at putte noget glæde ind i relationen og se, om ikke det hele åbner sig af sig selv.